Er den i gang? Ja. Okay. Hej og velkommen til Færup Lokal TV, som springer i luften her et sted i næste uge. Vi kommer til at lave nogle programmer og sådan noget, så vi vil give en lille forsmag på nogle af de programmer til tv-køkkenet. Så derfor har jeg fået Nicolas Christiansen herinde i køkkenet. Nikolaj, undskyld, jeg kan ikke læse. Nikolaj Christiansen herinde i køkkenet for at snakke lidt om mad og sådan noget. Så, hej Nico. Hej. Ja. Jamen, hvis du så mig, og så har jeg en kok Peter indtaget nu. Hvis du laver sådan noget mad i tv-køkkenet. Og så vil vi komme for, jeg kommer, fordi ham sådan anden, han har jo ikke fundet nu. Men jeg vil fortælle lidt om, hvilket vi skal lave, hvilket mad vi skal lave. Og det bliver jo sådan noget som, det bliver jo lidt forskellige, alt muligt fra kager, og så til slik, og så til sådan nogle chips kartofler. og så til sådan noget ribbensteg, sådan noget flæskesteg, halløj. Og så for eksempel, for eksempel så skal vi, tager jeg her sådan en mælkesnitte fra Spar. Og Spar, det er jo en god butik, det er kvalitet. Jeg synes faktisk, at vi skal købe Spar fremover. Spar, det er rigtig godt i forhold til Netto. Spar er bedre. Netto, det er noget to. Ja, det Spar er godt. Så der har jeg købt sådan en mælkesnitte. Og det er jo det, som folk spørger mig. Hvordan laver man mælkesnitter? Fordi jeg vil jo helst ikke så gerne vil ned og ofre mine 3 kroner på sådan en mælkesnitte. Fordi 3 kroner, selvom 3 kroner er jo ikke så meget, vel? Det er jo Spar, og de er jo billige, selvom det er god kvalitet. Og så er der nogle kastanjer. Ja, hovedingrediensen, sjovt nok, det er jo kastanjer. Så er der nogle her små kastanjer. Og det er jo bedst, hvis de er fra Frankrig eller Grækenland. Fordi der er de bedste kastanjer. Og det er simpelthen det, vi vil lave i måske næste program, men så en af de andre programmer. Og det kan I godt glæde jer til, for det bliver så sjovt. Og så finder I ud af, hvordan man laver mælkesnitter med kastanjer. Det vil jeg bare Så det synes jeg, I skal glæde jer til. Og så husk, vi har jo vi er jo helt nede på skibet. Så vi har jo sådan noget, vi lægger op på internettet, ikke? Så I kan bare gå derind og kigge. I får lige adresserne lidt senere. Ja. Jo, adresserne. Ikke? Det er inde på MySpace og FreeRips og alt det der. Og alt det nye der, som de unge de er med på. Så det er bare hyp. Det er bare hyp på skibet. Og så synes jeg, det bliver fedt. Så tak. Tak for at Nikolaj Christiansen kom og hilste på os. Det var bare super hyggeligt. Så tak for dig.